Sikke en fin drone. Vil du have den tilbage? Vil du også have en burger? Vi spiser burger hver dag hernede. Det er sygt drejerøv. Og forsigt. Hvad sker der, man? For helvede, man. Er det G-man? Sker det, Dennis? Det er Michael her. Har du hørt det om Fuda? Ja, man. Det forstår jeg slet ikke. Det er vendt tilbage, man. Det er 12 år siden i morgen. Jeg har set det... Ja, det har jeg også, man. I en drøm. Kan du forklare mig, hvor mange sukkerknaller der er i det lort her? Det er 280. Nice. Jeg bruger min cola hver dag. For helvede, Julia. Det er fucking ulækkert. Hvad? Hvad så der, man? Hej, hej. Sker der? Yo, hvad så, man? Den der skide klovn er tilbage, man. Hvad? Den er fucking lort. Nemlig. Drømmer I også om ham, man? Ja. Ja, det gør jeg. Har du set den i virkeligheden? Ja. Hvordan så den ud? Det er 12 år siden, ikke? Så var der 5. Ja. Hvorfor fanden render du stadig rundt med play på, man? Luk røven. Sagde han noget? Du skal dø. Hvad så allesammen? Jeg har ikke postet på YouTube i utrolig lang tid. Selvom jeg har lovet det, så har jeg ikke rigtig lige levet op til det. Men der har jeg dog en rigtig, rigtig god grund til. Du er død. Det er en rimelig god grund.